Hvis der er noget, han ikke gør, Nadal, så er det at give sig. Det er så god mulighed her, synes jeg, for Moya. Nej, den går ud. Det er fuldstændig vanvittigt. Og der tager en anden sæt. Vi skal i tredje afgør. Han vinder, Rafael Nadal. Sådan kan tennis være. Dramatisk og fuldstændig vanvittigt. Nadal er i morgendagens finale mod Jusni. Se den her på TV2 Sport 21. Nu skal vi til Manchester United med Aston Villa.